fjerne blik i mit til en stjernekigger. Hun siger der noget mærkeligt ved mig. Jeg prøver bare at holde fast i mine kernemænder. Halv drømme fanger, halv smerte stiller. For verden giver mig hjerteflimmer. Bevæger mig som bange buks blandt stærke kvinder. Nu snakker hun om at være venner. Hun spørger hvad jeg tænker på. Jeg svarer hvornår verden ender. Hun siger hun er forandret som menneske. Men jeg kunne sagtens forveksle hende sammen med den næste. Vores elefanter flytter sammen i en æske. Hvor de skriver afhandling i det ambivalente. Hun spiller hjerterfri i sten, sex og papir. Så jeg boller hende hårdt fordi hjælpskov forvirrer. Leder i høststakken efter fælles værdier. Yeah. Hun er en alfahund, det er derfor jeg bliver. Nyder den trosom efterfest. I en tid hvor folk slår op over sms. Og selvom domæner letter min eks, er det ikke halvt så beskidt som dit elektrakompleks. Det udfordrer din angst, stopper for amoriner. Og højdeskrækken i mig når vi er på slappe liner. Normalt laver jeg limonade på appelsiner. Men måske er tiden anden til at skifte paradigme. Men måske er tiden inde til at skifte paradigme. Jamen det bliver du.